Ring ind til mig i dag, så får du lov til at se lige den ting, som du har lyst til. En af de ting, som har været. Så værsgo og ring! Nu. Telefonen er åbne nu. Så er det bare at ringe. Ringer du bare. Telefonnummeret. Du vil gerne have telefonnummeret, og det skal vi have nu. Og nu er det jo, at jeg er lidt af en lurifax, fordi jeg har lavet sådan en lille quiz til dig. Skal vi se, om du kan finde ud af, hvad nummeret er herinde, for vi kan ikke bare give det sådan helt vildt lige ud, fordi så er alt for mange, der ringer. Så jeg har lavet en lille quiz, og så kan du finde ud af, hvad nummeret er. Og det går sådan her. Det du skal gøre, du skal tage og gange antallet af gange, at TV2-folk har reddet sig i håret over, at de ikke købte Robinson, som så gik til TV3. Og det tal, det skal du dividere med antallet af kyssesår i mundvin på Simon Le Bon efter et besøg hjemme hos Joachim Hediger. Og så bagefter, så skal du lægge et tal til, og det skal være det antal gange, at sømænd har raget Niels Helveg på brysterne. Det tal, der skal du altså trække fra det antal af mennesker, der har ordet superkebab tatoveret på rygmarven. De tal sammen, så har du telefonnummeret herind til. Hey, der har vi den første. Ja, det er Kasper. Hallo. Hej. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Lene. Hej Lene, og fedt du ringede ind, mand. Ja. Det var enormt flot, du kunne regne nummeret ud så hurtigt. Det kunne jeg heller ikke, men jeg prøver mig frem. Godt. Hvad kunne du godt tænke dig at se i udsendelsen? Jeg kunne godt tænke mig at se det klip, hvor jeg selv ringer ind i mandrilaftalen. Okay, jamen så prøver vi at se det klip. Det kommer her. Hey, der har vi den første. Ja, det er Kasper. Hallo. Hej. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Lene. Hej Lene, og fedt du ringede ind, mand. Ja. Det var enormt flot, du kunne regne nummeret ud så hurtigt. Det kunne jeg heller ikke, men jeg prøver mig frem. Godt. Hvad kunne du godt tænke dig at se i udsendelsen? Jeg kunne godt tænke mig at se det klip, hvor jeg selv ringer ind i mandrilaftalen. Okay, jamen så prøver vi at se det klip. Det kommer her. Jeg håber, det var det klip, som du mente. Det er også et fint lille klip fra udsendelsen.